er i gang, altså med at optage herovre, ikke? Altså, er du tørstig, Rasmus? Ja. Har du lavet i dag? Kan du kigge over? Hvad har du lavet i dag? Jeg har lavet med Sebastian og Emil og Alfred. Hvad er Alfred? Ja, Alfred fangede os. Gjorde han det? Det gjorde han. Emil slog mig og hiv mig i håret. Gjorde han det? Ja. Var det for sjov? Nej. Blev du ked af det så? Ja. Så nød jeg også mig i håret. Gjorde du det? Ja. Blev han så ked af det? Jeg skal ikke rive hinanden. Hvem er Alfred? Er det en af de voksne? Hæ? Hvem er Alfred? Der har jo gået min på mit arbejde. Det er ham, der går på mit arbejde. Nå, okay. Kan du sige godnat til kameraet her? Godnat, kamera. Kan du fjerne den flaske der, så man kan se din mund? Godnat, kamera.